Oplysningstiden. Oplysningstiden er navnet på en periode i den europæiske historie, der strækker sig fra 1700 til 1800-tallet. I 1700-tallet havde man i Danmark en enevældig konge. Altså var styreformen i Danmark på dette tidspunkt enevælde. En styreform som dette betyder, at det er kongen, som bestemmer. For eksempel bestemte kongen, at der skulle være censur i Danmark. Med censur i Danmark kunne borgerne ikke få mulighed for at fremsætte en ytring. Derfor kunne man ikke bare udgive en bog om, hvor dum kongen var. Som nævnt var oplysningstiden fra 1700 til 1800-tallet. Det, der kendetegner oplysningstiden, er, at menneskets fornuft træder i fokus. Grundlaget for dette var, at der skete en naturvidenskabelig revolution. Mennesket begyndte med at gå mere op i naturvidenskab, filosofi og fornuft. Der var mange filosofer, der i denne periode havde en masse indflydelse. Et godt eksempel på dette er den tyske filosof Immanuel Kant, som byggede på tanken om, at Gud gav os fornuft, og det var op til os selv, hvordan vi brugte denne fornuft. Forfattere begyndte også at skrive om fornuft. Et eksempel på dette er den kendte forfatter Ludvig Holberg, som blandt andet har skrevet Jeppe på bjerget. Udgangspunktet for oplysningstidens tænkere var altså, at alle mennesker var fornuftsvæsener. Så hvis bare mennesket turde og ville bruge fornuften, ville verden blive et bedre sted at leve. I oplysningstiden begyndte man med at diskutere politik, filosofi, teologi og kunst. Derved begyndte man også at stille kritiske spørgsmål til kongemagten og Guds eksistens. Det betød dog ikke, at man fralagde sig Gud og kristendommen. Det, der var tale om, var deisme. I deismen fastholdt man Gud som skaber. Man havde en forestilling om, at Gud efter verdens skabelse trak sig tilbage fra skaberværket og overlod det til menneskets fornuft selv at indrette verden. Altså var kristendommen en tro, som man troede på, men dog var de overnaturlige elementer i Bibelen nedtonet. Et andet godt begreb, som er godt at kende, er rationalisme. Rationalismens tanker om, at mennesket er et fornuftigt væsen, er en idé, der afgørende ændrer menneskets forestillinger om sig selv. Man havde tidligere overladt det til Gud og kongen at sørge for samfundsindretningen. Disse opgaver tog mennesket på sig, i det erklærede sig for et fornuftigt væsen. I oplysningstiden opstod der altså en forestilling om, at mennesker i kraft af deres fornuft havde rettigheder. Disse tanker havde meget stor indflydelse i Frankrig. I Frankrig ville folket ikke længere finde sig i, at kongen bestemte det hele. De ville have indflydelse, og det endte med en revolution. Den franske revolution
i 1789. Franskmændene fik deres vilje, og deres konge gik af magten. Senere hen blev han henrettet. Franskmændene havde næsten opnået deres mål. Nu manglede de bare, at resten af Europas enevælde fik den samme skæbne. En oprørsk stemning bredte sig til andre steder i Europa. For eksempel i Danmark, hvor folket også ville have indflydelse. Og det fik de også den 15. juni 1849, hvor Frederik den 7. underskrev Danmarks første grundlov, Junigrundloven. Endelig havde Danmark efter ca. 200 år med enevælde sikret sig, at magten blev delt i tre. Den lovgivende magt, den udøvende magt og den dømmende magt. Styreformen i Danmark var altså gået hen og blevet til et demokrati. Mænd over 30 kunne få lov til at stemme. Oplysningstiden har en vigtig rolle i historien, da den har lagt grundlag for det samfund, som vi lever i dag. Vi har et monarki i stedet for enevælde. Vi har taget fornuft og naturvidenskab tæt til os. Vigtigst af alt fik vi demokrati. Vi fik også ytringsfrihed og religionsfrihed. Den vigtigste kerne i demokratiet, magtens tredeling, stammer fra oplysningstidens filosofer. Og det takker vi dem for.